forud for timen, så har jeg jo selvfølgelig arbejdet opgaven lidt igennem for ligesom at kunne sætte mig ind i, kan vide, hvad det er, hvordan vil eleverne møde det her, og kan vide, hvad det er for nogle veje, de vil gå. Altså, jeg har selvfølgelig en pointe, jeg rigtig gerne vil have dem frem til. Jeg vil gerne have, at vi opdager noget generelt, men det kan jo se ud på rigtig mange forskellige måder. Så altså, forud for timen, så har jeg selvfølgelig selv lige været inde og tænke, hvad er det egentlig for en... hvordan vokser den her egentlig ganske stille og roligt, når den har en sidelængde på 3, okay, det er 8. Når den har en sidelængde på 4, okay, det er 12. Altså, lige ind at lave den der opdagelse selv, i at det ser sørme ud, som om der er noget, der vokser med 4, fordi der måske kommer ind i de her... Her har vi 1 i midten, her har vi 2 i midten, her har vi 3. Opdage det her... Men så også prøve at sætte mig ind i, kan vide, når jeg så opfordrer eleverne, for det vil jeg gøre, opfordrer dem til at sige, hey, hvis ikke I skulle tælle fliserne sådan en af gangen, var det sådan en smart måde, man kunne se på det, og så finde ud af, hvor mange der var i alt. Og der har jeg en forventning om, at de nok vil for eksempel den her, hvor sidelængden er 5, altså jeg går ind og siger, jamen, der er 5 her, det efterlader 3 til hver af de andre sider. Det har jeg en forventning om, at måske noget af det, de opdager. På samme måde vil der måske også være nogen, der tænker, okay, sidelængden, den er altså 5. Så 5 her, 5 her, 5 her og 5 her. Men så får jeg jo overlappet hjørnerne, så dem tager jeg fra til sidst. Er også noget, jeg forestiller mig. Og så er der også endelig 4. Sådan her. Håber, det kan lade sig gøre. 4, 4, 4 og 4. Det vil der måske også være nogen. Så jeg har forsøgt at prøve at sætte mig ind i på forhånd, gav vide, hvad de får øje på. Sådan så jeg både kan synliggøre, at man kan altså komme frem til det her på forskellige måder, men jeg har nok også ærligt talt en forventning om, at der vil være noget, der er det dominerende, noget de får, altså får mere øje på. Og der gætter jeg lidt på, at de ser den som, okay, en sidelængde på 4, det efterlader mig med 4 og 4, og så... 2 mindre på hver de andre sider. Men det vil tiden jo vise, hvad det er, de får øje på.